alle sammen, og velkommen til den her video. I dag vil jeg lave zombieslin. Det skal man bruge kontaktlinser ved. Slin, farve og natrium. Natrium, ja. Og det skal man bare starte med lin. Man skal putte lige så meget, som man gerne vil have i. Eller jeg putter sådan en kæmpe klat i. Sådan der. Og så er det bare tid til natrium. Og så skal man røre rundt. Tror jeg i hvert fald. Sådan der. Sådan der. Og det skal bare ikke så meget i. Det er meget godt. Jeg gør det med fingre. Hey. Det er meget godt. Oh my god. Jeg må prøve at tænke det. Sådan der prøver jeg bare ikke. Jeg ved ikke, om jeg putter så meget i. Det tror jeg ikke. Jeg håber det i hvert fald ikke. Og så skal man putte... Så skal man putte farve i. Putte farve. Og der skal rigtig meget i. Sådan der. Sådan der. Det var bedre. Sådan der. Og så skal man helt bare røre rundt. Man skal lave det sådan, og alle de der klumper af natrium, den skal man have ud af det. Og så kan man have kontaktlinsevæske i. Sådan der. Og så går man rundt. Jeg håber sådan, at det bliver. Okay. Vi får op. Vi gør det. Når vi har gør det her. Når vi har samlet sig nu. Jeg tror, jeg tager lidt mere. Bare rundt igen. Så hælder jeg den lige med mine fingre. Den farver ikke så meget. Den hælder jeg lidt fast. Det er så meget. Ja. Okay, hvis man putter barberskum i, så bliver det som en barberskum. Jeg putter ikke barberskum i. Så... Yes. Hej, hvis I godt kan lide den, må man gerne smide et like og abonner. Hvis I også godt kan lide den her slim, så må I også godt abonner og kommentar. Og se den nu i. Hvis I også godt kan lide videoen, må man gerne smide et like og kommentar. Hej hej.